I dag holder vi konferencen om, hvordan man faktisk kan sætte data i spil på en måde, så det skaber nogle forandringer i vandsektoren. Og vi er glade for at samle konferencen her, fordi det vi har gjort i projektet Water Data Space og i projektet Water Living Lab over det seneste år, det er faktisk at prøve at teste noget af det her af på nogle helt konkrete ting. Der er datadelen, så vi snakker om datadelen i endnu højere grad. Hvordan etablerer man det samarbejde deromkring? Det er rigtig, rigtig dejligt at møde unge, ambitiøse SMV-virksomheder, som kommer og hører for at være med og så at sige få en bid af kagen og det potentiale, der er i projekterne. Data betyder jo alt for os. Hvis ikke det var for data, så havde vi ikke ret meget at lave. Vi er af den helt klare overbevisning, at vi kan bruge data meget mere, end det bliver gjort i dag. Så kom ud og kan mærke, at folk de gerne vil bruge data noget mere, end det bliver gjort. Det betyder rigtig meget for os. Så super fed dag at være en del af. Vi har arbejdet med universiteter, vi har arbejdet med analyseinstitutter, og de har alle sammen deres egen tilgang til de her problemer og hvad de gerne vil prøve at løse. Og der har vi så været inde og prøve at se, om vi kan simplificere det. Ved at lave et datakatalog og bruge systematiske kompetencer inden for datadelen generelt og for datasikkerhed, så kan vi lettere komme over og arbejde med datadeling og få vores driftsdata ud at køre i virkeligheden, uden vi kompromitterer vores sikkerhed. Det bliver hurtigere, og det bliver mere effektivt. Sådan et projekt som det her, det er en afgørende forudsætning for, at vi kan komme til at arbejde med vand og vanddata på systemniveau. Vi kan ikke lave eksperimenter med vandsystem i en hel by i et laboratorium. Vi kan lave det i en computermodel ved hjælp af data, som kommer fra den her form for samarbejder, som de her projekter er et udtryk for. Vi har i hvert fald en engine, der virker bag det her. Jamen, data i vandsektoren er vigtig, ikke på grund af dataerne, men fordi vand er vigtigt. Vand er vigtigt i forhold til nogle af de store udfordringer, vi som samfund står overfor. Det er vand til nye energiløsninger, det er vand til at håndtere klimaforandringer. Vi har mange data i dag, men vi mangler simpelthen at få dem sat i spil, sådan at universiteter kan få gavn af dem, startups kan få gavn af dem, virksomheder og andre forsyninger også kan ved at få indblik i sådan en større mængde data.